Hej og velkommen til Godmorgen. I dag skal vi se på fattigdom i Afrika, og til at svare på nogle spørgsmål om det har vi Theodora Petersen, som vil svare på spørgsmål som blandt andet, hvorfor er det, der ikke er sket en forskel, når vi sender så mange penge derned, og hvorfor har de ikke fået noget ud af pengene? Hej Theodora. Hej. Du er næstformand for Børnefonden. Ja. Føler du, at i 2012, at I har opnået jeres mål? Det føler jeg helt klart, at vi har. Vi har givet for eksempel mere end 1000 unge hjælp til at starte små landbrug, hvor de typisk har en hektar jord. Vi har også støttet mere end 27.000 hovedsageligt kvinder med små lån til landbrug, landbrugsaktiviteter og bidraget med fødevaresikkerheden. Så har vi også oprettet 83 marker med brønde, hvor omkring 5.000 kvinder kan dyrke grøntsager hen over tørkeperioden. Og så har vi også holdt gang i børnehaverne under fødevarekrisen og fået dem til stadigvæk at kunne komme i børnehave og få et sundt måltid mad hver dag. Har I nogle mål i fremtiden? Ja, vi har år 2015-målene, hvor vi har 8 specielle mål, som vi gerne vil nå, ud over andre små mål. Det første mål det er at udrydde ekstrem fattigdom nede i Afrika. Vi vil også gerne have grundskoleuddannelse til alle dernede. Og så vil vi også gerne have ligestilling i uddannelsen, så både kvinder og mænd kan komme i uddannelse. Mål 4 er at mindske børnedødeligheden med 2/3. Og mål nummer 5 for eksempel er at mindske mødredødeligheden med 3/4. Så vil vi også bekæmpe HIV, AIDS, malaria og andre sygdomme, som der er nede i Afrika. Og så vil vi være miljømæssigt bæredygtige udviklinger. Vi som det sidste mål også lave en global partnerskab i udviklingen. Det er sådan de største mål, vi har. Hvorfor er det, du bruger så meget tid på det her? Altså, det fylder jo meget i din hverdag. Ja, jeg tror, det er meget vigtigt for mig at hjælpe andre. Det har jeg siden jeg var lille lært af min mor, at man skulle hjælpe andre. Og jeg tror bare, jeg får det godt, når jeg ser sådan nogle små børn dernede, der kan få i det mindste et sundt måltid mad dernede. I juni måned, der tog du til Afrika. Ja. Hvordan var din oplevelse dernede? Det var både gode oplevelser og dårlige oplevelser. Nogle af de dårlige oplevelser, det var jo, når man gik forbi, og når man så de mindre fattige børn, at de så ikke havde fået hjælp. Men vi prøver jo at hjælpe alle så meget, så vidt som muligt. Og når vi så kommer derned, og så ser man jo også dem, der er kommet i skole og i gang med at få uddannelse. Og så bliver man rigtig glad, når man ser det. Der er mange, der undrer sig over, hvor de penge, man har sendt ind til Børnefonden, hvor de bliver af, fordi der er ikke sket til stor forskel. Der er rent faktisk sket en rigtig stor forskel i det hele. Vi tænker, at det er vigtigere for os at give dem muligheder dernede, så at de kan få en hverdag og mad og så videre. For det er vigtigt for dem at få penge. De kan ikke noget med penge dernede. Specielt hvor der også er krise i hele Europa nu. Så vi giver dem for eksempel noget gødning, så de kan gøde dernede. Så har vi den her med, at vi giver dem 2 gødningepakker. Når de har gødet den ene, så gøder de den anden. Og så kan vi så skal de betale med den ene gødningepakke, men den anden får de helt gratis. Ja. Føler du, at du gør en forskel? Ja, det tror jeg har i hvert fald. Det føler jeg. Når man går rundt dernede, så ser man i hvert fald nogle glade mennesker. Og det tror jeg er det vigtigste og hovedårsagen, når man ser de der smil, der kommer op på deres ansigter. Så ja, jeg føler, at jeg har gjort en forskel. Ja. Du har også lavet en reklamevideo for Børnefonden. Ja. Så den synes jeg lige, vi skal se. Ja.
du lavet den her video af? Jeg har lavet den for at forklare folk lidt mere om det, så at de ved lidt mere om det. Fordi folk tror bare, at de bruger pengene på andre ting, og de skal vide, at det er jo ikke det, vi gør. Vi giver dem muligheder, og det prøver jeg også at forklare i videoen, og fortælle dem, hvad vores år 2015 mål er. Okay. Ja. Tak fordi du kom, og held og lykke i fremtiden. Tak i lige måde. Nej.